Hej, og velkommen til Luna Hobby. Jeg starter lige med en info. Denne film her bliver lavet live her på Facebook, og efterfølgende så er den lagt på YouTube, så ser man det på YouTube senere, så husk, at det ikke er live. Og hej til Mette og Naja og Anita. Dejligt, at I har lyst til at kigge med eller lege med. Hvad man nu vil her. God aften og velkommen til Alice og Britta og Kate. Og Annette og mig, Britt. Og Marianne, dejligt, dejligt, at I gider at være med. Det er så skønt. God aften og velkommen til. Jeg er jo i sommerhus i den her uge, og så var der pyntet lidt op til påske her hos min kærestes tante og onkel. Og det gjorde, at jeg tænkte, jeg skal da lave nogle påskeliljer. Og fra at tænke til handling er der ikke ret langt. Derfor besluttede jeg sådan i går, at jeg ville gå live. Nej, det var heller ikke meningen, at jeg skulle være live i dag, Mona. Jeg ville ikke have lavet live her for Luna i den her uge, men så tænkte jeg, at når jeg nu havde lavet nogle af dem her, og har besluttet at lave nogle flere af dem, fordi jeg har en svigersøn, som ikke kan tåle påskeliljer, blandt andet, så tænkte jeg, at det kunne være en god dekoration til mit bord. Og denne her lille buket, jeg har herovre, den har jeg lavet til Kirsten og Ole, der ejer sommerhuset. Så jeg begyndt at lave lidt til mig selv, og jeg har flere i sådan forskellige step, der er lavet. Fordi det tager lidt tid at lave hver enkelt. Og egentlig så er jeg blevet inspireret lidt, ikke af påskeliljerne, men af at lave blomster på den her måde. Af to damer, jeg mødte på Osted Skrabtræf. Vi sad faktisk ved samme bord og beklager, siger jeg på forhånd. Jeg kan ikke huske, hvad de hedder. Jeg mener, at hende, der gav mig blomsterne, sagde, at det var hendes søster Sianne, som jeg også nåede at hilse på, som egentlig havde lavet dem. Det tænker jeg, det kan vi nå til slut at lave en blomst, lidt ligesom de havde lavet nogle blomster til mig, som jeg fik med hjem. Fordi det er faktisk en lidt utraditionel måde at lave blomst på her. Jeg har udviklet den lidt, kan man sige. Fordi den er faktisk lavet på kabelbinder eller strips. Skal I prøve at se her? Skal jeg prøve at løfte op her? Så skal I prøve at se. Jeg ved ikke, om I kan se. Hvis jeg vender det om her, så kan man se rillerne i den her og rillerne i den her. Måske. Så det her, det er altså strips, som blomsterne er sat på. Og så egentlig så skal en påskelilje, den er jo lidt spids i blomsterbladene. Det har jeg valgt, at det skulle den ikke være, fordi jeg havde ikke ligesom lyst til at sidde og klippe mine blomster til, som er dem her fra Barto. Ellers så skulle jeg have klippet dem lidt i en spids. Så jeg bruger bare dem her fra Barto. Jeg skal nok vise, hvilken størrelse det er i Barto-sættet. Og så har jeg valgt at bruge bladene her fra Barto og to forskellige størrelse strips. Og det var egentlig bare, fordi jeg købte nogle forskellige. Man kan købe dem i byggemarkedet. Jeg købte dem på nettet, fordi jeg ville være sikker på, at jeg fik nogen, der var grønne. Så her har jeg to forskellige udgaver, og så har jeg limet nogle blade på, for at gøre det lidt mere sådan lækkert. Nu har jeg ødelagt den her fine buket. De stod så flot, men det må jeg lave om med til værtsparet her, som kommer og overtager sommerhuset på lørdag, når vi skal hjem. Så det må jeg lige fikse. Jeg fjerner lige dem her, fordi der er rigeligt med blomster her. Og så tænker jeg faktisk, at jeg vil zoome ind, når jeg går i gang. Fordi det er sådan lidt nullerarbejde, det vi skal lave. Men den blomst, som jeg vælger at bruge, det er det her Barto-sæt, de nye blomster, der er kommet. Det, der hedder 135077. Og det kom jo her i tredje måned. Jeg har valgt at bruge
den anden største blomst og den tredje største blomst. Man kan jo godt gå helt op i den store, men jeg tænkte, det skulle ikke være for voldsomt, så det er dem her, jeg har brugt, og fordi jeg har min lille skæremaskine med, og ikke så meget gul karton, så skulle jeg også begrænse mig. Fordi jeg havde lidt gule rester med, derfor så er der blomster i denne her farve, og dem vi kommer til at lave, det bliver blomster i denne her chancerende farve. Og det er simpelthen fordi, jeg har valgt at bruge Luna Hobbies Watercolor Yellow. Den har jo sådan nuanceret mønster på den ene side, og fuld gul mønster på den anden side. Så det vil man også opleve, at jeg har skåret nogen, hvor jeg har den massive gule på den ene side, og den chancerende på den anden side. Og nogen er lavet med denne her i fokus, og nogen er lavet med denne her i fokus. Af bladene, der har jeg valgt at tage det her sæt, som kom i januar, som hedder 135066, og der bruger jeg de to store blade. Man kan jo bruge hvad som helst. Så ud over det, så bruger jeg lidt andre ting. Jeg kommer til at bruge en carved pumpkin, distress orange farve. Hvis, det kan hakke lidt i jeres visning, så har det altså noget at gøre med, at jeg sidder i sommerhus, og der er måske ikke lige så stærkt internet, som når jeg sidder derhjemme, så det må I lige bære over med. Der var lidt i går, hvor den sagde, at jeg mistede forbindelsen til mit netværk, men den kom så igen. Hvis I skriver, at det hakker hos jer, og de andre siger, at det gør det ikke hos mig, så skal I lave den her med at hoppe ind og ud, så kan det altså godt hjælpe på det. Lige nu ser det sådan nogenlunde okay ud hos mig selv. Jeg kommer også til at bruge den her Vintage Photo Ink. Så har jeg valgt at bruge sådan en Nuvo Drops. Og lige denne her, det er den, der hedder Kover Penny hedder den. Skal se, om jeg kan løfte den, så I kan få lov at læse det. Jeg tror, I kan se det der. Det kan også være lidt svært med mit lys, fordi det er der ikke lige så meget af. Der kan man måske bedre se det, men den hedder i hvert fald Kover Penny. Og jeg ved ikke, om det er en, Karsten har på lager. Så kommer jeg til at bruge en vandpensel. En hvilken som helst vandpensel kan bruges. Man kan også bare bruge en almindelig pensel. Jeg synes bare, en vandpensel er bedst. Så kommer jeg til at bruge en almindelig pensel, men det er fordi, jeg skal bruge skaftet. Så det her, det er ikke en meget tynd pensel. Det er en pensel, som er tyndere end en kuglepen, for eksempel. Den vælger jeg at bruge, for jeg har ikke så mange ting med her i sommerhuset. Så kommer jeg til at bruge en plade, som jeg lægger min farve ned på. Der kan man jo gøre det på sit underlag, eller en bagemåtte, eller hvad man nu har. Jeg har sådan nogle embossingplader, hvor jeg har en hel masse af dem, og jeg bruger dem stort set aldrig. Så dem bruger jeg til farve. Så kommer jeg til at bruge ganske almindelig bogbinderlim. Og så tror jeg faktisk, vi har været lidt del. En saks kommer jeg også til at bruge. Den finder vi lige. En saks. Og da jeg skar de her blomster ud, så fik jeg nogle reste stykker karton her. Der kommer vi til at bruge lidt af det til at lave det, der sidder herinde i midten. Skal jeg finde en, der er sådan lidt god. Det må være den der. Det, der sidder i midten her af vores blomst. Får vi den lige op, så håber jeg, I kan se den rigtig godt. Det, der sidder herinde i midten, det laver jeg simpelthen af noget rest. Så der har jeg klippet sådan nogle rester ud, og jeg kommer ikke til at bruge alle dem her. Det skal jeg nok vise noget mere. Nu tænker jeg, at jeg vil zoome, så jeg ikke skal løfte tingene så højt, og så håber jeg, at vi får sådan en god visning. Så jeg prøver lige at zoome her. Sådan. Tænker jeg egentlig er fint. Skal jeg bare huske, hvor jeg skal være inde i billedet. Og jeg har som sagt en visning af det, jeg viser jer, så jeg kan selv se herover, hvad det er, jeg viser jer. Man skærer to blomster. Jeg har vurderet, at det helst skal være i to forskellige størrelser. Denne her blomst
er måske ikke skåret så godt igennem her i hjørnet. Og det er den så lidt alligevel, og det kan jeg vise lige om lidt. Undskyld, så ud af billedet der. Og det er simpelthen fordi, at jeg bruger sådan en skæreplade, som er brugt rigtig, rigtig meget. Så der sidder rigtig meget af det her fnuller i her. Og det er med til at gøre, at den måske ikke skærer sådan super tæt, men det falder af, når jeg laver mine blomster. Så det er jeg egentlig ikke så bekymret for. Når vi skal lave de her blomster, så det her, det er oversiden, altså der, hvor vores deje har ligget her. Den har ligget her. Så jeg vælger at bruge bagsiden. Den store af dem, der skal jeg simpelthen have rundet her. Og man kan godt bruge en bonefolder lige til denne her ting. Til den anden skal vi bruge noget andet. Og her der runder man bare, man vil runde lige, eller man vil runde sådan lidt skråt på nogle af bladene. Det er helt op til jer, hvordan I synes, det skal være. Men den skal have sådan et lille svej på her. På en eller anden måde, og de behøver ikke at være ens. Nu kan jeg tage en anden, som jeg har svaret lidt på. Den ser lidt anderledes ud, ikke lige så meget svej som herover. Inderdelen, man skal lave på blomsten, den starter også med bagsiden opad. Så tager man et eller andet og ligger her på bladet, og så presser man simpelthen sådan op her, så man får lavet sådan en runding. Og det behøver ikke være så pænt. Her der ruller jeg egentlig bare fra den ene side til den anden. Det har vist sig sådan, det er en nem måde for mig at styre det på. Men vi skal egentlig have rundet begge siderne op på det her blad. Så skal man tage noget bogbinderlim, og det bogbinderlim, jeg har fået med, det er faktisk lidt vandet. Så det kræver, at jeg kommer til at holde lidt længere på min limning. Men jeg starter med den her blomst. Og nu har vi rundingen her, så jeg vender den om, så jeg har det, der oprindeligt var oversiden. Og så putter jeg lidt lim herude i kanten. Bare sådan en lille bitte smule. Og så går øvelsen egentlig på at få sat denne her på. Og få holdt lidt på det, så limen den begynder at aktivere. På det her papirark, som var det, der hed Watercolor Yellow. Den hedder LUP 23-1205. Der har jeg opdaget, at fordi min bogbinderlim er lidt våd, så er den faktisk længere tid om at hæfte ordentligt herover uden at min hæftning går op. Så hvis det her går op, så ved I hvorfor. Der har brugt Play & Cut karton til nogle af de andre, jeg har lavet. Gjorde den det ikke. Men det er måske også, fordi det her karton, det er jo 240 gram, hvor Play & Cut, det kun er 180. Og man kan altså bruge begge dele. Der er ikke noget, der gør, at man ikke kan bruge denne her. Jeg har bare opladet, den er lidt længere tid om at hæfte. Ikke hofte. Så ligger simpelthen noget lim på, og bliver ved med sådan at ligge sådan halvt ind over her. I må endelig sige til, hvis jeg skal zoome noget mere, hvis I gerne vil endnu tættere på. Så holder jeg lige her. Og det tager lidt tid at lave de her blomster. Om vi kommer til at bruge hele halvanden time i dag, det tvivler jeg lidt på. Jeg tænker måske, at vi bruger en times tid på at lave nogle af de her. Og så kan vi bruge den sidste halve time måske på at prøve at lave lidt andre blomster. Så kan I se, hvordan de blev lavet, de oprindelige blomster, som jeg fik udleveret i Osted, som inspirerede mig til at arbejde videre med den her model. Og jeg ved, at Søren har sendt et billede til Kurt, som synes, de var fantastiske flotte. Og så er jeg jo så spændt på at høre Kirsten, hvad hun så siger, når hun ser dem her på lørdag. Jeg nok Ole. Nå, undskyld Ole. Jeg bliver lige rettet. Det er selvfølgelig Ole og Kirsten. Det er fordi, der er også en Kurt og Kirsten. Der er også en anden onkel. Nogle gange så roder man lidt i navnene, så er det godt, at jeg har souffløren her lige ved siden af. Fint for Sandra. De er super smukke. Ja, det synes jeg også, de er. Og jeg har faktisk taget et billede af nogle påskeliljer, der står herude i haven i en krukke. Og så har jeg lavet min egen buket og taget billeder af den lige ude ved siden af dem. Og man kan jo godt se, når man kigger på dem, at indvendigt her i
påskeliljen, der er ligesom sådan nogle takker herinde på blomsten, og bladene går normalt ud i en spids. Men når man ser dem, sådan her, så synes jeg bare ikke, det betyder noget som helst. Så på afstand, der ligner det simpelthen bare påskelilje. Nu har jeg fået lavet en skål her, og om man får lavet en stor skål, eller nogle mindre skåle, som jeg har lavet her for eksempel. Det betyder ikke noget. Og går de lidt op i limningen, betyder heller ikke noget. Det næste, jeg gør, det er, at jeg lægger lim hernede i bunden. Og så sætter jeg kalorius på i midten, så godt jeg nu kan ramme. Trækker måske lige lidt i den, hvis jeg ikke synes, den sidder præcis, hvor den skal. Og så får den lov til at stå og tørre, så tager jeg den næste. Den har vi allerede rundet, for det var en af dem, jeg havde nået at lave i forvejen. Og I kan, ej, det kan I ikke se, men jeg har 2, 4, 6, 7 liggende herude endnu, som ikke er lavet. Så jeg holder lige lidt øje med klokken, fordi de andre ting tager også lidt tid. Hvad er det for noget for nogle dej, jeg bruger? Jeg bruger Bartos dej til blomsterne. Det er den, der hedder 135077. Jeg viser dejen i starten af filmen. Det er den, Camilla kom med her i marts, hvor der er de her blomster i alle mulige størrelser. Jeg har sikkert set forskellige opslag, jeg har lavet med blandt andet den her blomst. Og bladene her, det er blade fra også et Bartu-design. Det, der hedder 135066, som kom i januar i år. Så jeg har været i Bartu-kassen. I princippet kan man jo bruge hvilken som helst deje, men hvis man kigger på en påskelilje, så har den 6 kronblade, ligesom denne her har. Man kan få nogle andre typer af dem her, hvor der faktisk kun er 5 kronblade. Og man kan sikkert godt bruge dem, om de kan nå lige så godt rundt her i en cirkel, herinde i midten, det tør jeg ikke sige. Jeg har kun prøvet med dem her. Og det bliver også dem her, vi prøver at lave et par andre blomster med her bagefter. Sådan den sidste halve time, tænker jeg. Og så synes jeg bare, at det var en super kanon idé, da jeg blev præsenteret for ikke lige påskeliljer, men blomster, lavet på de her kabelbindere eller strips, som vi også kalder dem. Jeg har købt dem på nettet, og jeg fandt dem simpelthen ved at skrive kabelbindere. Jeg tror faktisk, det var en virksomhed, der solgte kabelbindere til plakatophæng. Og der kunne jeg købe dem i poser af 100 kroner stykket, og de kostede næsten ingenting. Og så fik jeg dem kun i grønnen. Går jeg i byggemarkedet, så kan jeg risikere, at jeg både får dem i grønne, røde og gule og blå. Og så vil jeg bare lige sige, inden der er nogen, der kommenterer noget. Ja, Sus har også købt nogle i røde, og dem kan hun bruge til alt muligt andet. Og dem har jeg både i en stor størrelse og en lidt mindre. Fordi nu kunne jeg, og jer, der kender mig godt, ved jo, at jeg har noget med rødt. Så derfor så blev jeg også nødt til at bestille nogle i røde, når jeg alligevel skulle betale for fragten. Og jeg har fået leveret 3 forskellige størrelser, fordi jeg var lidt i tvivl om, hvilken størrelse jeg gerne ville have dem i. Og nu skal vi lige have prikket hul her, sådan. Igen lige ned her i de store blade, hvor vi sætter den her på. Og jeg tænker lige, at vi kan nå at lave et par stykker mere. Jeg har nogen, som ligger tørre herover. Igen, her har jeg skåret. Jeg vender dem om, tager de store blade og simpelthen bare runder i en eller anden fasong. Ja, selvfølgelig skulle jeg da have nogle røde. Det skulle jeg da, Linda. Altså, hvis jeg ikke køber noget i rødt, så er der noget galt. Jeg kan faktisk også sige, at nogle af de papirer, som Luna Hobby har lavet her på det sidste, der kommer Camilla hen til mig og siger, Sus, har du set, jeg har lavet med røde sommerfugle. Jeg har lavet med rød watercolor, og det har Sus set, og hun har også handlet, og hun handler også stort. Og hun skal have mere næste gang, vi ses. Den lille, det var den, hvor vi stadigvæk har bagsiden opad. Og så på en eller anden måde pakker jeg lige sådan denne her pensel rundt om herude igen. Man behøver ikke bruge en pensel, men det gav bare meget god mening for mig lige at bruge den. Så vender vi den om, og så putter vi lim her,
Og så kommer holdetrækket. Og simpelthen holde dem lidt. Og når jeg bliver utålmodig, så kommer jeg til at holde for lidt på dem, og så går limningen op. Og who cares? Pyt med det. Sådan er det bare. Og ellers så kan jeg jo altid prøve at give dem en lille smule lim igen. Og de kommer heller ikke til at være så neutrale, som I ser dem her. Fordi vi skulle gerne ende ud i, at vi får nogle blomster, som ligner lidt. Vi skal lige lidt længere ind her. Jeg kan rykke det her lidt ned. Sådan. Som ligner lidt det, der er heroppe, så de bliver mere sådan naturtro. Ved I hvad? Jeg prøver at sætte dem herover, fordi så kan det være, at det går bedre for lyset. Jeg skal bare lige have dem ind i billedet. Jeg har mere sådan loftlys herover. Vi skal have den derover. Sådan. Så har vi et par stykker ind i billedet. Og jeg fortsætter bare med denne her sådan cirkelrunding her. Hvilke blomster bruger jeg? Jeg bruger Bartu Designs, den der hedder 135077. Det er den, der kom her i marts måned. 135077. Og jeg har brugt størrelse fra de store af, så jeg har brugt den anden og den tredje største i det sæt. Og igen, så hvis I vælger en anden blomst, så vær opmærksom på, at hvis vi skal ramme lidt hen i det rigtige, så skal der være 6 kronblade, og ikke kun 5, så mange af de andre blomstermodeller har. Se her, der gik den lidt op. Så jeg prøver lige at holde 2 steder. Og hvis det skulle være helt rigtigt, så skulle bladet her på basen skulle gå ud i en spids. Og herinde i midten skulle det være sådan noget takke-takke noget. Og hvis jeg havde sådan en takkesak, så kunne jeg jo klippe alle mine kronblade, men det gør jeg simpelthen ikke. Og når jeg kamuflerer det med at putte lidt distressfarve på, så går det hele meget godt. Se, nu bliver det her en af dem, der kommer til at drille mig lidt, fordi den bliver ved med at gå op. Så jeg prøver lige at lade være med at have fokus på at arbejde videre og holder lige stille på den, som sådan en fingerbølsting her har jeg gang i. Og den bliver sådan lidt deform indimellem, så må man prøve at rette den lidt. Den bliver, som den bliver. Så nu limer jeg den her ned på kronbladet. Er de rigtig lavet som påskeliljer, eller er det en idé, jeg selv har fået? Altså lige at lave dem her, det er en idé, jeg selv har fået. Ideen til, hvordan de skulle sættes på en strips, har jeg fået på Osted Skrabtræf af 2 søde borddamer, hvor den ene havde lært det af sin søster, og hun lavede sådan nogle til mig, og beklager, jeg har simpelthen glemt navnet igen. Jeg fik aldrig noteret ned, hvad det var, de hed. Og der viser jeg i slutningen af den her live, hvordan de lavede blomster, hvor jeg fik nogle af dem. Jeg har godt nok ikke taget dem med. Vender bagsiden opad, runder lige de første blade. Tænker godt, vi lige kan nå at lave en mere, inden vi hopper til det næste step. Det er en super god idé. Den inderste vender vi rundt igen, og så runder vi lige her på bladene. Og jeg synes, det er helt vildt genialt i forhold til, at jeg har en svigersøn, som har lidt svært ved nogle af blomstduftene. Han har nogle allergier, og han skærer ud på sådan nogle bestemte ting, og egentlig så ved han ikke helt selv, hvad det er, han reagerer på. Så vi har måttet prøve os frem og fundet ud af, at julestjerner og påskeliljer, det er sådan nogle ting, at det er ikke så godt for hans allergi. Men derfor vil vi jo godt have noget påske, jo. Ja, sagtens lave dem til julestjerner. Lave dem til hvilken som helst blomst, man vil. Og egentlig så havde jeg også taget kreppapir med, fordi jeg tænkte, at jeg kunne også lave nogle kreppapir, sådan nogle. Men da jeg først havde lavet dem her, så blev det bare så meget nemmere, end at skulle sidde og klippe for at lave kreppapir. Så der har jeg ikke nogen, jeg kan vise jer. Jeg endte med at lave den her mini-model af en påskelilje. Og altså, det her det er sådan et højt glas. Ved sådan forholdsvis få, kan man få en pæn stor sådan buket ud af det. Og her kan jeg vise... Skal jeg prøve at tippe den lidt.
at Kirsten her havde sådan en lille flaske stående på bordet, hvor jeg nogle gange har set, hun putter en lille blomst i ude fra haven. Der passer de her bare perfekt. Og når jeg lige får anrettet dem lidt bedre, så kommer buketten simpelthen til at stå så smukt. Og nu er de stået i nogle dage over på vores lille bord herover ved fjernsynet. Og været så pæne at se på. Og hver dag så griner vi lidt af dem og siger, ej, hvor står de godt her på dag 3. Og vi har slet ikke vandet dem. Så skal lige have den sidste til at hænge sammen, så tænker jeg, at vi går til det næste step, som også kræver lidt tid og lidt tålmodighed. Jeg har nogle flere blomster, vi kan tage i spil, når vi kommer til det step. Men vi skal lige se, om vi kan få denne her til at ligesom komme på. Ej, det næste step her er faktisk ret hurtigt. Det er det sidste step, der tager lidt tid. Holder lige på denne her, og det er ikke fordi, jeg er gået i stå. Det er simpelthen mig, der lige prøver at få limningen til at holde. En klat lim her på, og så på med dutten. Sådan. Så tager jeg nogle strips frem, og nu kan jeg ikke huske... Jo, det kan jeg faktisk godt. Lige 2 sekunder, fordi det spørger I sikkert også om. De her, de hedder Cable Ties kabelbinder, og de er købt på nettet. Jeg kan ikke huske hos hvad. Jeg tror, det hed et eller andet med plakatkabelbinder eller sådan noget. Men de her, de er 20 cm, altså 200 mm. Og så er de 2,5 mm heroppe i det her hoved. Det er de små, tynde af dem. Så har jeg også en udgave, som jeg bruger til dem her, som har en lidt anden grøn farve. De er også 200 mm, men den er 4,8 i hovedet. Det vil sige, at den er cirka dobbelt så stor heroppe i hovedet. Det er det, den egentlig siger. Og så er der 100 styk i hver pose. Så man får pænt mange, og jeg tror, jeg gav 20 kroner per pose, hvis det ikke var mindre end det. Jeg har så også købt nogle kabelbinder, som er lidt mindre, og det er dem, vi kommer til at lave de sidste blomster med, fordi det var sådan, jeg fik dem i sådan nogle små udgaver. De er 1,40 gange 6,3 millimeter, og dem er der også 100 af. Så ned i byggemarkedet, eller gå en tur på nettet. Når man så har lavet dem her, så kan man gøre det på 2 forskellige måder, men da min bogbinderlim er lidt flydende, det kan I faktisk også se her, den bliver ved med at løbe ud. Så vælger jeg at gøre det denne her vej. Da jeg lavede de andre, der lagde jeg simpelthen limen på kabelbinderen. Og så lagde jeg blomsten ovenpå, men nu prøver vi lige at gøre det omvendt her. Så jeg lægger simpelthen noget lim her ned i toppen. Og så tager jeg simpelthen en kabelbinder og sætter op i limen og holder lige et lille øjeblik her. Og det gør ikke noget, at det står og venter lidt. Fordi der er noget med, at de lige skal have forbindelse hernede, og efter lidt tid, så kan jeg slippe. Og så skulle de gerne blive stående. Den her, den er lidt skæv i fasongen, så den vælter. Vi hopper videre til den næste her. Der tager vi en af de tynde. De står som regel bedre selv, de tynde. De er ikke så tunge, når den lige får fat. Og det vil de bare ikke. Jamen, så må de da... Ho. Hen og hvile. Vi tager lige en mere. Og jeg har 3 blomster mere. Og limen kommer til at sådan poppe lidt ud til siden, når jeg gør det på den her måde. Men det tør jo klart op. Se, den der driller lige. Venter lige lidt med den. Så inden at det har stået alt for længe, nu tipper jeg dem lige, hvis jeg kan, så tager jeg en her, og så kigger jeg lige på, om den sådan nogenlunde er i midten her. Og det synes jeg egentlig, den er. Og så skal jeg jo ikke prikke den af. Så sætter jeg dem over i et glas her, hvor der står nogle i forvejen. Kigger også lige, om denne her ser ud, som om den sidder. Det gør den. Så sætter jeg dem simpelthen op i mit glas her,
Den er egentlig okay. Og beklager, at jeg lige var uden for billedet. Vi skal lige have denne her til at lime os. Så har jeg lige tre mere. Så kan jeg eventuelt lave de andre færdige bagefter. Vi får lige de sidste tre med op i puljen her. Sådan. Så tror jeg, den her ved at være der. Så hæfter den fint. Så rører den her op til tørring. Og vi laver lige et par mere her. Nu jeg havde gjort dem klar. Sådan. Og lige se, om der er nogen, der har skrevet. Noget, jeg ikke har set. Og vi tager igen et par kabelbinder. Hvad det er for nogen, man bruger, altså lige meget. Det er lidt ligesom, hvad man er til. De tynde af dem er selvfølgelig dem, der kan mest sådan bukke ud til siden, og jeg kan nemmest få bukket plastikket, hvis jeg gerne vil have de stritter i forskellige retninger. Lige nu er mine nøjagtigt lige lange, og jeg har ikke gjort noget ved nogen af kabelbinderne overhovedet. Det kan man jo overveje, om man vinder, man har dem stående. Og så det er ret hurtigt, at de begynder at hæfte. Den her drillede så lige lidt, men så sætter vi den bare op på. Og så når den får lov til at stå heroppe i luften, så skal den nok tørre fint, fint, fint. Skubber lige lidt, så vi ikke får dem til at lime sammen hernede i bunden. Hov, ej, den der, den vil bare af. Og ellers så har jeg et andet glas. Vi kan altid sætte over i noget mere her. Og den sidste sætter vi også lige en kabelbinder på. Så det næste step, vi skal lave, det er det, hvor vi skal lave kernen, der sidder inde i påskeliljen. Det er sådan lidt en fiddly-fiddly opgave, men det er ikke sværere end som så. Og det viser jeg lige om lidt. Lige tjekker, at den sidder nogenlunde i midten. Det gør den ikke, men det går nok. Så vil de lige stå og tørre. Vi rykker dem lige ud, så kan de lige stå og hygge sig her. Så fjerner jeg lige de her kabelbinder. Det næste, jeg skal, det er, at jeg skal tage et lille stykke karton. Og hvis vi lige tager det, der passer til de her. Nu skal vi se, nu har jeg har nogle i forvejen, så behøver jeg ikke lave så mange. Jeg tager bare en. Og det, jeg egentlig gør, det er, at denne her, hvis man vil have nogle mål på, sådan cirka 1¼ tomme gange 1 tomme. Og i centimeter skal jeg lige prøve at kigge herover, hvad den sådan cirka er. Sådan 2½ gange 3 centimeter cirka. Det er sådan størrelsen. Og så på den lange, eller på den smalle led, der gør jeg simpelthen bare sådan her, at jeg klipper sådan nogle små stykker her. Og for hver blomstermætte, der skal jeg bruge 3. Men nu klipper jeg bare hele den her. I kan bare se, at jeg klipper bare. Og de bliver ikke lige tykke, og de bliver skæve og bred i den ene og smal i den anden. Det betyder ingenting. Det er natur, og naturen er, som naturen er. Så tror jeg ikke, der kan være flere. Jeg tager lige den sidste. Kom ned, jeg arbejder oppe. Nå, jamen jeg har bare klippet dem her. Bare klippet, klippet, klippet. Jeg tænker ikke, jeg behøver at klippe noget mere. De ligger her. Kan I se, de er i alle mulige forskellige størrelser her. Det næste, jeg gør, det er, at jeg tager 3. Er det okay, Annette? Fik I set det, I skulle? Godt, tak. Sådan her. Så sætter jeg 3 ind i min hånd, samler dem herinde på midten, skal lige have lidt lim med mine fingre, finder cirka midten, det er ikke så vigtigt, bare cirka midten, så bukker jeg lige op, og så ser det sådan her ud. Så tager jeg fat herude i enden, så tager jeg og putter noget lim på her. Godt med lim. Og så skal jeg lave sådan en rulleting her.
Og det er egentlig bare for at få dem lige til at sidde lidt sammen. Og så skal den ligge og tørre. Og det gør man 3 stykker. Bukker dem cirka på midten. Putter lim på. Og drejer lige lidt her. Og grunden til, at jeg bruger 3, det er, fordi hvis man går ud og kigger på en påskelinje, så har den 6 af sådan nogle dutter inde i midten. Så derfor så har jeg også lavet 6. Og igen, de her de er i forskellige bredder og tykkelser og så videre. Det betyder ikke så meget. Og lidt lim på. Og dreje her. Prøv at se, om vi ikke kan få dem til at hænge lidt sammen hernede i bunden. Og så lægger vi dem der. Nu begynder jeg at have limfnider alle mulige vegne. Vi tager igen 3 stykker her. Vender den lige om. Den var meget bred, så den ryger ned i den anden ende, hvor der var meget smalt. Og så bukker vi. Og her vil I også kunne se, de kommer ikke til at være lige lange, når jeg bukker dem her, vel? Undskyld, der. Men det gør jeg ikke noget. Det er bare sådan cirka. Oh, på den anden side også. Og så nuller vi dem lige her igen. Bare så godt vi kan. Bare man har fornemmelse af, at de sidder sammen, så er alt fint. Vi laver lige en enkel mere. Sådan her. Bukker på midten, putter lim, og nuller igen. Sådan. Så vil jeg lade dem her ligge og tørre lidt. Fjerner vi lige dem her, så de kommer ud af billedet. Nu er det så, at jeg tager en plade. Og så tager jeg, så lader vi dem tørre. Så tager jeg min brun farve og lægger herned. Så tager jeg en vandpensel eller en pensel og noget vand. Men jeg skal have det her ned, og så skal jeg have det her til at blive en brun farve. Så lige lidt mere. Sådan. Så skal man så have fat i sine blomster. Jeg rykker lige lidt rundt her. Så tager man en blomst. Hvis vi nu tager dem her med, så kan vi sætte dem her over i efterhånden, som jeg får gjort noget ved dem. Så tager man en blomst, og det vi skal lige nu, det er, at vi skal have lavet herinde i midten. Der skal vi have givet den noget farve, og det skal ikke være pænt. Der skal bare noget farve herned. Sådan her. Kan I få sådan en idé af, at det er bare sådan klasket lidt herned. Det gør vi lige på dem alle sammen. Det er også en hyggelig ting, når man har lavet flere af dem. Så simpelthen lige give dem sådan en plet ned i midten. Og hvis jeg ikke synes, at det sådan bliver griset nok op på siden, sådan, det skal ikke kun helt ned i bunden, det må godt komme lige lidt op af siden, hvis jeg... Kan jeg se, om jeg kan kigge med her. Jeg skal nok lige ramme det rigtige sted, så vi kan se. Det var det før. Prøv lige her igen. Kan I se, det er lidt op ad kanten? Det er ikke kun nede i bunden. Det gør, at den bliver mere livlig. At den lige får det her ned. Og det er egentlig bare at snaske ned i. Og det gør vi lige på dem alle sammen. Snaske, snaske. Godt lige lidt der også. Så. Og jeg tænker, når jeg kommer hjem igen, så skal jeg lave nogle flere, fordi nu er jeg løbet tør for gult karton, og jeg har simpelthen besluttet, at nogle af dem skal have lov til at blive her i sommerhuset. Jeg kan godt nå at lave nogle flere til min egen påskefrokost, så tror jeg måske også... Hov! Der er en, der... er limet sammen med noget andet, og den er tippet lidt af. Så den skal nok lige have en
reparationer af ny glatlin. Det var nok en af dem, jeg lavede før. Men det går nok. Vi kan altid lave den om. Så simpelthen bare lige noget snask ned i her, så de får sådan lidt mere naturtro. Og dem her, som er lavet af Bartus, hvor det er meget sådan lyst på den ene side og mørkt på den anden, og så bliver det lyst herinde i midten, der er det også super godt, at der kommer noget på. Og får man griset sådan lidt højere op som her, så er det ikke en blomst, de tænker, den skrotter jeg, den kan jeg ikke bruge til noget. Jeg skal lige have lidt vand herned. Der er stadigvæk lidt farve i pelsen, så jeg ikke i pelsen, i penslen. Så jeg bruger det, jeg har, ellers så lægger jeg bare noget mere farve på, hvis jeg nu sad med mange flere blomster. Men jeg tænker, at det her, det kan godt lige strække sig til de sidste to, der står herovre i glasset. Så skal vi nemlig til det næste step. Og der tænker jeg nemlig, at vores midter hernede, de er begyndt at blive lidt tørre, så jeg kan arbejde videre med dem. Og jeg har som sagt nogle andre, jeg har lavet, så vi går ikke i stå. Grønne strips, yes. Enten strips eller kabelbindere. Jeg fandt dem under kabelbindere. Sådan her. Så skal jeg lige have rengjort denne her pensel, så vi kan få den næste farve i spil. Så jeg trykker lige vand igennem her, så farven rører ud. Og tør lige min plade ren. Sådan. Så har vi dem, vi nu har gjort brune ind i midten. Det næste, jeg gør, det er, at jeg tager den her karvede pumpkin. Den anden, det var vintage foto. Man kan jo bruge den farve, man synes, men de her, synes jeg, passer meget godt. Så skal jeg have orange på her, og der kommer jeg til at bruge masser, så jeg lægger lige noget mere af det her. Og princippet er næsten lidt det samme, i hvert fald til at starte med. Jeg putter noget vand herned, trykker på min pensel. Det er nemmere, hvis man trykker der, hvor der står push, det er der. Sådan. Og så får jeg blandet noget farve her. Så lægger jeg min pensel, fordi når jeg skal lave dem her, så kan jeg tage de her, som de er. Og de skal så egentlig bare køres hernede i spidsen, og så lægger jeg dem herover til siden. Og jeg bestemmer jo selv, hvor meget ned jeg vil putte dem i. Den her putter jeg ikke lige så meget ned i. Og så har vi den her børste ting. Så jeg dupper lige spidserne her. Når de begynder at blive tørre, hvis jeg synes, de ikke har fået nok farve, så kan jeg lige give dem lidt med penslen. Men de her bliver ret kraftige i farven. Og jeg kan se, I kan ikke se dem, så jeg rykker dem lige. Sådan. Her er den helt gul. Og nu putter jeg ned og giver den farve. Og så er den gul og orange. Og de skal bare ligge og tørre lidt. Og det er derfor, at det er godt, at jeg har nogle i forvejen. Til når vi skal arbejde videre, hvis de her ikke er blevet helt tørre. Og dem laver man jo lige så mange af, som man har blomster. Det næste, vi så gør, det er, at vi bruger resten af den farve, vi har hernede. Og så tager vi en blomst igen. Og der laver jeg igen sådan en flytteting her. Vi tager en blomst. Og det første, jeg gør, det er, at jeg starter med at tage med min pensel. Og så lægger jeg sådan en ligesom boble herude på siden. I godt se. Det gør jeg hele vejen rundt, og det skal jeg gøre på dem alle sammen. Så det er sådan lidt en fiddly-fit ting her. Og lad være med at gå i sådan en panik, hvis I ikke synes, I får lavet sådan en pæn stribe. Fordi mine er meget forskellige. Når jeg så har gjort det på ydersiden, så gør jeg det samme herinde på indersiden. Noget af farven trækker sådan lidt igennem op fra toppen. Men det gør ikke noget. Og se, der blev det lidt meget på den ene her, men pyt med det. Det er ikke så vigtigt. Så har jeg lavet en og givet den lidt liv. Sæt den der måske. Så tager vi en mere her. Og starter lige med at gøre det udvendigt. Det har jeg fundet ud af, at det virker sådan lidt bedst. Så kan jeg sådan lige styre lidt, hvor jeg har det henne.
Sådan her. Og så går vi en tur indvendigt. Og lige giver det en fin lille... Hvis der skulle være nogen, der har svært ved at finde kabelbinder, så er jeg hjemme igen lørdag aften cirka. Og så må I lige skrive til mig for eksempel på Messenger, så skal jeg nok finde ud af, hvor det er, jeg har købt mine, fordi jeg har gemt min kvittering derhjemme. Den har jeg ikke med her i sommerhus. Men jeg fortsætter simpelthen bare med at lægge farve her på. Ej, jeg kunne også godt være helt herude. Når man laver sådan noget med at zoome, så er man tendens til at kravle meget tæt på, eller sådan langt ind i billedet, uden at det er nødvendigt faktisk. Sådan her. Og hele vejen rundt her. Og så skal de bare op og stå til tørre. Og jo længere tid de får lov til at tørre, jo nemmere bliver det sidste step, vi skal lave. Fordi hvis den er meget våd, blomsten nede i midten, hvor vi startede med at putte den brune farve i, så kan det være svært at få limen til at hæfte. Så det skal man lige være lidt opmærksom på. Man skal ikke jappe det her igennem. Så bliver man lidt ked af det, fordi så vil der være så mange gange, hvor det ikke bliver, som man gerne vil have det. Og nu får I min udgave af det. Jeg skal nok prøve at fortælle jer, hvis man nu ikke har det der nuvo, hvad gør man så? Og det er blandt andet også derfor, vi har puttet brunt ind i midten. Fordi hvis man ikke har nuvo på, så har man stadigvæk den der... lidt mørke effekt. Jeg får den også ved hjælp af mit nuvo, fordi det er sådan en kobberfarve. Så simpelthen bare hygge sig lidt med at farvelægge her og gøre den lidt naturtro. Vi snakkede faktisk også om det på mit kursus i at lave blomsterkrans. Der viste jeg, hvordan vi lavede en ny blomst med den her deje, som jeg ikke har delt med andre end dem, der har været på kursus. Og et af steppene er faktisk, at man starter lidt på samme måde, når man laver den inderste del af blomsten. Ikke helt, men næsten. Og så snakkede vi lige om, at hvis man gjorde lige sådan her, så kunne man da lave en påskelilje. Og så har jeg jo så afprøvet det. Jeg tog ting med i sommerhus, så jeg kunne afprøve det. Og der er jeg jo kommet frem til, at det kunne jeg godt, og det ser ganske fint ud. Medmindre en botaniker kigger på det, så er der alle mulige ting, der er forkert ved den. Men jeg har jo også gjort mit Google-arbejde og set, hvordan sådan en ser ud, så jeg ved godt, hvad det er for nogle ting, hvor jeg har snydt og har gjort noget forkert. Og hvis man er gået glip af det fra starten, så må man lige se filmen igen, når vi er færdige her, og høre, hvad det er, jeg har snydt i. Og se her, der giver den bare lidt mere. Behøver ikke at være ens jo. Så den her, den er sådan lidt ekstra farvet herinde i midten. Sådan, vi har faktisk lavet de fleste af dem. Jeg tænker bare lige at fortsætte med at farve dem, vi har lavet. Og så håber jeg ikke, I synes, det er for kedeligt at kigge på, at jeg sidder her og farvelægger. Så er der nemlig også større chance for, at de er tørret bedre ind i midten, når jeg skal til det sidste step, som vi nærmer os med hastige skridt. Og ifølge min tidsplan, så har vi 10 minutter til det sidste skridt, inden vi kan prøve at hoppe over og prøve at lave nogle sådan lidt alternativ blomster, som er meget nemmere at lave end dem her. Vil jeg bare lige sige. Meget nemmere. Hov, nu skal jeg passe på, ikke? De smitter af på hinanden, fordi det her det er jo lidt vådt i vådt, så indtil det er tørt, så skal jeg helst ikke have nogen blade til at ramme nogle andre blade, så jeg flytter på farven i forhold til, hvor jeg gerne vil have den. Dejligt at se, I stadigvæk er med derude. Er der nogen, der leger med? Hvis man ikke har kabelbinderne, kan man jo godt starte med at lave selve blomsterhovedet. Man behøver jo ikke at sætte det på en kabelbinder her. Hvis man nu havde piberenser i grønne, for eksempel, så kunne man jo også sætte det på en piberenser. Eller en blomsterpind.
Det behøver ikke at være en kabelbinder. Kabelbinderen har bare noget fleksibilitet i sig. Og hvis jeg hjælper med en saks, tænker jeg sådan her, så kan jeg få den til at bøje. Det jeg simpelthen gjorde, jeg brugte mine finger. Jeg kørte lige med mine finger her, så får jeg bøjet min kabelbinder. Så på den måde kan jeg få blomsten gjort lidt mere levende i min vase. Og jeg kan jo også klippe selve stilken kortere, hvis jeg gerne vil have sådan en buket, der syner af lidt af den for facon som en bold. Og lige nu er det mere sådan en paplyfacon, jeg har her. Sådan her. Og jeg ved, Camilla, hun bliver så glad, når hun kommer til at se det her. For hun kan godt lide, når jeg finder på andre ting at bruge hendes dejes til, end det hun selv har tænkt. Og det kan jeg godt lide at også finde ud af, om vi ikke kan gøre noget lidt anderledes. Se, denne her blomst, den er gået op herover. Enten så limer jeg den igen, hvis det generer mig, men jeg har det egentlig sådan, ved du hvad, når de sidder samlet i en buket, så er der ikke nogen, der ser det alligevel. Og det kan godt være, at den er revet lidt i kartonet herude. Skal jeg prøve at se, om jeg kan dreje den, så I får lidt andet lys på. Det var for meget. Der er nogle steder her, hvor limningen har sluppet lidt i kartonet. Se, det kunne I faktisk godt se der. Og det kan man jo selvfølgelig tænke, åh nej, det er kritisk. Men jeg har det egentlig sådan, ved I hvad, det er okay. Det går nok. Det er der ikke nogen, der ser, når musikken spiller, så ser de bare en super flot buket. Jeg har to blomster tilbage i denne her sådan farvning. Så hopper vi til det sidste step. Og det er, at vi skal have vores midter. Støvdrager hedder det jo faktisk. Det, der sidder inde i midten af blomsten, det hedder støvdrager. Dem skal vi have monteret. Og det kan godt drille lidt. Fordi vi putter jo noget lim af en eller anden kategori ned i bunden af blomsten. Og det skal have lov til at størkne lidt, inden at midten bliver perfekt. Men fordi jeg har lavet midten af de her kartonrester, så kan jeg bagefter flå lidt i kartonresten, så den kommer til at fylde lidt, hvis den kommer til at lande skævt. Det skal jeg nok prøve at vise lidt bedre, så giver det måske mere mening. Sådan. Så er vi færdige med farveprocessen. Og jeg får lige rengjort min pensel med at få alt det her orange ud af den. Eller prøver i hvert fald. Det går da endda med at tømme den. Nej, nu kom den. Nu er den ren. Så lukker vi for kalorius. Og vi tager lige af her. Og så tager jeg lige mine blomster sådan ind i billedet igen. Sådan. Og så skåler vi lige på det. Og nu kan vi se, at de ser meget sådan forskellige ud. Nogle er lyse indeni. Nogle er mørkere i farven indeni. Og nogle er lyse i kronbladerne. Og nogle er mørke i kronbladerne. Og her der sad lige lidt af det der fnuller imellem bladene. Det skal nok blive godt. Det næste, jeg så skal, det er, at jeg skal sætte de her kronblade i. Eller støvdrager i. Og der har jeg allerede lavet nogle her, som er helt tørre. Og det jeg har gjort på dem her, det skal jeg nok lige vise på de andre. Det er, når de har ligget lidt, se her, der var også to, der hænger sammen. Når de har ligget lidt hernede, rykker lidt af mere igen, så den ikke zoomer på det oppe i luften kun. Når de har ligget lidt hernede, så tager jeg dem ned, og det jeg egentlig kommer til at gøre, det er, at jeg bruger mine fingre, i stadigvæk lidt fugtige. Lige se, om der er en, der er. Den her, den er lidt tør. Så tager jeg simpelthen mine fingre, og uden at rive dem af, laver jeg sådan nogle små svej på dem. Prøver at se, om jeg kan krølle dem lidt, ligesom hvis det var gavebånd. De er stadigvæk lidt fugtige. Men får dem sådan til at sprede sig lidt. På en eller anden måde. Det er lige meget. Bare på en eller anden måde gør vi dem bredere. Ved at sprede dem frem for denne her.
Og så får de lov til at ligge og tørre færdig. Man kan også bare gøre det ved at sådan nuller rundt i dem. Man behøver måske ikke gøre det sådan kontrolleret. Nu prøver vi at gøre noget andet med dem her. Så jeg nuller dem bare rundt. De er stadigvæk meget fugtige, kan jeg godt mærke. Men på en eller anden måde får dem til at stride sådan lidt i forskellige retninger. Og jeg kan altid gøre det lidt mere, men når vi gør tingene, når det er fugtigt, så tørrer det helt stift op i den facon, som vi egentlig har givet dem. Og kan jeg gøre arbejde på forhånd, så gør det der ikke noget, tænker jeg. Se, der er en her, der slet ikke har fået noget farve, den her. Den er blevet helt snydt. Så vil jeg lige hurtigt tage mine farveting, og så vil jeg bare lige ligge sådan lidt med den her. Nu har jeg lagt lidt farve på den. Så tager jeg min vandpensel. Og så gør jeg den lige lidt våd. Det tror jeg, den er nu. Og så går jeg herned, fordi så får jeg aktiveret den farve, jeg lagde herude i spidsen. Sådan. Så lægger jeg den herned, og det skal egentlig bare tørre. Så rykker vi lige dem til side. Det jeg så gør nu, det er, at jeg tager en pincet. Det havde jeg egentlig ikke sagt, at jeg skulle bruge. Men det skal vi bruge, og den har jeg lagt væk. Det er bare, fordi det er nemmere. Så jeg tager en pincet. Så tager jeg en blomst. Nu tager vi en, der er lidt besværlig. Den her er meget smal. Men det jeg så gør, og der kan man godt tage ganske almindelig bogbinderlim og putte bogbinderlim i. Jeg vil bare ikke gøre det med den her, fordi den er meget flydende. Så noget lim ned i bunden, det kommer jeg til at gøre med det her. Så jeg stikker lige den her ned, og så laver jeg en Nuvo Drops hernede. Jeg ved ikke, om man kan se det. Prøv lige at holde den lidt stille. Og så gik jeg lidt i... Nej, nu er jeg der igen. Jeg har simpelthen puttet sådan en Nuvo Drops i. Jeg kommer til at gøre det flere gange. Det næste, jeg så gør, det er, så tager jeg en støvdrager her. Tager den lige op på mit værktøj. Og skal nok justere ind, så er det rigtige sted. Og så stikker jeg den her ned. Og popper den ned i min Nuvo Drop, eller min klatlim. Og denne her, den fylder så godt i sig selv, så den kommer til at tørre så fint hernede. Så det jeg gør nu, det er, at vi tager lige alle dem her op. Så sætter jeg nu den her ned i glas. Jeg vil anbefale, når I gør det, at I har sådan et, skal I prøve at se her, at I har et lidt højt glas. Det her, det er sådan et ølglas, Coca-Cola, rabatting, der er hernede i sommerhuset. Hvis I bruger sådan et lille drikkeglas, og jeg putter en blomst i, så kommer den til at falde sådan langt ud til siden her. Og det betyder, at når den skal tørre heroppe i, så glider det lidt. Så jo højere et glas I kan få, jo bedre er det. Vi gør det lige igen, den her lidt bredere. Jeg putter noget drops herned igen, så kunne det bare være en limklat. Men jeg putter simpelthen drops i, fordi det har jeg så meget af. Tager en støvdrager. Man kan også købe støvdrager. Dem har jeg ikke prøvet, fordi det har jeg ikke med herop, så jeg ved i bund og grund ikke, om de egentlig kommer til at fylde for meget. Og se, så har vi lavet en ny, og fordi den kommer til at stå sådan rimelig meget op i glasset her, så tænker jeg ikke, at de kommer til at smutte noget videre. Så det fortsætter jeg bare med at putte Nuvo Drops her i. Jeg kunne også tage alle mine blomster, putte Nuvo Drops i, lad dem stå et øjeblik, og så komme med mine støvdrager. Det kan man sagtens, og det samme også med lim. Men da de her støvdrager har fået god med fylde på, så tænker jeg godt, at de kan være heroppe i. Sådan. Nå, hvad siger I? Er det til at finde ud af? Eller synes I, at det er meget kompliceret at lave dem her? Det kunne jeg godt lige tænke mig at høre. Imens jeg sidder og lige putter midten i et par mere. Altså jeg kan kun anbefale at gå i gang. Det er simpelthen så hyggeligt at gøre det her. En rigtig hyggelig aktivitet. Ja, de er flotte. Tænker I, at det er til at
at lave, eller virker det kompliceret? Det ser let ud. Det ser nemt ud. Det var godt. Det er faktisk også nemt. Det, der er det sværeste, det er nok at forme de her kronblade herinde i midten. Og lige få limet dem, så du skaber den her cirkel og får hold på dem. Det er nok det, der er det sværeste. Ja. De næste blomster, vi skal lave, som egentlig er dem, der startede inspirationen til at lave blomster på den her måde. Jeg vil faktisk sige, at vi mangler også et step. Det er forkert, at jeg siger, at vi er færdige. Vi skulle også have bladene på. Det skal jeg nok komme til at vise os. Vi sætter lige på her. Jeg har ikke nogen, som ikke mangler blade, men jeg tænker godt, at vi kan lege med en af dem her. Ikke kompliceret, men et værre nullarbejde. Ja, det er det. Men det er det jo lige så snart, man laver sådan nogle ting, så kan det hurtigt blive noget nullarbejde. Og i det her tilfælde, så bliver det mere nullarbejde, fordi jeg har valgt at lave det i en lille bitte udgave. Hvis jeg havde valgt at bruge den største blomst til yderbladene og den mindre blomst, så vil de måske være en anelse nemmere at lave. Men igen, det er jo, hvad man er til. Men dejligt, at I synes, at det er et godt projekt her. Det synes jeg simpelthen også, jeg ville dele med jer. Og så tænkte jeg, hvis der var nogen ligesom mig, der gerne ville lave det færdigt til til en påskefrokost, så skulle man jo lige have chancen for at få købt nogle kabelbinder. Hvis man ikke kan få dem bestilt på nettet og få leveret, så man kan nå at lave dem, så må man ned i det lokale byggemarked. Jeg mener, at det er til Hansen og Biltema, de har så nogle pakker, hvor der er strips i forskellige størrelser i forskellige farver. Der kan man jo starte med sådan en pakke. Sådan en pakke har jeg i hvert fald haft en gang. Der brugte jeg bare kabelbinderne til at binde min klematis op, og der brugte jeg alle de grønne. Så derfor har jeg ikke flere grønne tilbage. Og se, det var godt, jeg havde lavet nogle af de her midter. Jeg kan lige så godt bruge dem her, der er tørre. Og hjem og fix. Super, Mona. Dejligt, når I sådan lige supplerer med, hvor man kan gå på jagt henne. Så det burde man kunne nå. Jeg brugte sådan en halv aften på at lave den første lille buket, for lige at finde ud af, hvordan skulle jeg lave det. Harald Nyborg, det kunne også være en mulighed, ja. Ser ud til, at Biltema har pakker kun med grønne. Fantastisk. Det havde de ikke der, hvor jeg kiggede. Men det kan da godt være, at de har fået det i mellemtiden. Altså, der er også mange, der gerne vil have de grønne, når de bruger dem ude i haven til deres blomster. Men bruger man den til alt muligt andet, vil man typisk gerne have, at de har en kraftigere farve end grøn. Så er jeg alle mine blomster igennem. Så putter vi lige den op i her. Prøv at se her. Nu tænker jeg, at jeg lige zoomer lidt ud igen her, hvis jeg kan. Sådan. Det næste, jeg vil gøre, det er, at jeg vil putte, hvis jeg tager den der, tror jeg, var den, jeg lavede først. Jeg vil putte blade på. Og det gør jeg altså ganske nemt og simpelt. Jeg må hellere lige lukke denne her. Igen, min bogbinderlim er lidt våd. Så det kræver, at jeg lige skal gøre lidt mere tid. Eller bruge lidt mere tid. Men jeg beslutter, hvor jeg gerne vil starte henne. Og det er helt op til jer. Jeg kan lige tage den der. Væk. Jeg lægger noget lim, så tager jeg et blad, og inden jeg tager et blad, så tager jeg lige to blade, og de er jeg har valgt to forskellige størrelser, så skal jeg lige se, om jeg kan finde en af dem, der ikke er så store også. Ikke fordi det betyder ikke noget. Dem runder jeg altså også lige, så jeg gør bare lige sådan her på dem. Det havde jeg ikke gjort på dem, der lå her, men det var også en del af steppet. Og jeg kommer til at sætte to blade på. I kan jo sætte alle dem, I vil. Og egentlig ville jeg gerne have haft nogle blade, der var længere end dem her. Det havde jeg ikke lige. Og så ville jeg gerne bruge noget Barto, nu jeg ligesom repræsenterer noget Luna. Fordi hvis man kigger på en påskelilje, så er det jo nogle lange, smalle blade, der er. Og de her er ikke så super lange. Men noget lim på. Og så bestemmer man jo selv,
jeg tager som regel, at den ene buning her er lidt bredere end den anden. Så sætter jeg den på der. Holder lidt på den, og her fik jeg rigtig meget lim, så tager jeg lige det ekstra lim af. Holder på den og tæller til 20 eller noget i den retning, så begynder den at hæfte. Så vender jeg den om. Så putter jeg limen lidt længere nede. Og den ene sidder glat, og det kan godt drille lidt. Så enten så sætter jeg den samme vej, eller så vælger jeg nu på denne her at bruge spidsen. Det kan man jo gøre, som man vil. Men lige her tænker jeg, nu bruger vi spidsebladet her. Sådan. Jeg tror lige, jeg skubber den lidt mere skråt. Og holder lige på den et øjeblik. Og så har jeg sat noget blomster på, eller noget bladværk på, som, som så bare skal tørre, og jeg gør det samme, hvis det var en lille. Det er der ikke nogen forskel i. Noget lim, et blad, sådan der, og holder det lige lidt på plads, vender den om, og putter lige lidt på her, og her. Og det skal jeg så gøre på alle blomsterne, og det tænker jeg, det behøver I ikke nødvendigvis at se. Jeg gør, for jeg har to andre buketter, jeg kan putte ind i skærmbilledet igen og ligesom vise, hvordan ender det med at se ud. Fordi jeg vil jo godt lige vise jer den anden blomst, som kan blive på mange forskellige måder. Og nu tager jeg lige det samme dejesæt igen. Og den var lavet lidt anderledes, fordi den var lavet med, at man tog et større blad, så nu prøver jeg at tage de to største dejes i det her dejesæt. Og så tager jeg min skæreplade og min skæremaskine. Så tager jeg en, skal jeg lige se, jeg håber på, at jeg har et stykke, der er stort nok. Så tager jeg en grøn. Det skærer vi den store blomst med. Og så tager jeg en anden farve og hovsa. Sus havde noget rødt. Der skærer jeg blomsten. Og nu putter jeg dem bare på. Nu tænker jeg ikke noget på, at jeg skal have mest ud af mit karton. Nu skærer vi lige to på en gang. Så kan vi også bagefter lave en blå blomst, tænker jeg. Så jeg kører lige igennem her. Og laver en... Laver en rød... Eller sådan lidt rød-orange, tror jeg faktisk, den her er. Sådan. Og den grønne. Og vi skal lige have en grøn mere. Og så slåede jeg jer en blå. Skulle det ikke være sådan en flot blå her? Sådan. Skal lige... Den bliver der. Sådan. Den måde, de her blomster så var lavet på, der i stedet for, at man limede blomsten på stripsen, så brugte man en 3D-pude, men det har jeg ikke med her i sommerhus. Altså en lille, firkantet 3D-tape-stykke. Sådan en skumpude. Det kan man sagtens, men det vælger jeg ikke at gøre. Sådan her. Så tror jeg så, blomsterne de var lavet på en... gummimåtte og med et stykke blomsterværktøj. Nu skal jeg lige finde, for jeg ved, jeg har en enkelt lille blomsterværktøj med. Jeg har nemlig sådan en smart en, som har nogle år på bagen, som er sådan en, hvor at hvis jeg skiller den ad, det er derfor, den altid er i min turtaske. Så hernede, der er nogle flere kugle hoveder i andre størrelser. Det er sådan faktisk ret smart. Men det er ikke nogen, jeg har set siden af at købe den her. Det kan være, at de skal vende den rigtige vej, så de kan være der. Og så kan man skifte herude, fordi den er simpelthen sådan magnetstyret. Men jeg tror simpelthen, at man har gjort det ved de her blomster, man har vendt den første om. Nu skal jeg lige se, om der er noget, der driller heroppe. Nej, det var der ikke. Og så har man lavet det her, hvor man runder herpå. Hvis man nu ikke har det her blomsterværktøj, så har man sin pensel fra før, ikke? Og den er så lidt svær lige
Jeg bruger den ikke. Jeg har den anden her. Men ellers så kan man gnubbe med noget andet, der rundt. Men vi runder lige her. Det behøver man selvfølgelig ikke, så jeg tænker, vi gør det lige her med den ene. Så runder vi lige her. Og her. Og her. Og så vender man den typisk om, og så laver man sådan en her i midten. Den blå, den gør vi så lidt anderledes, fordi den vælger vi så at give lidt herop. Skal jeg også prøve, at jeg ikke trykker for meget. Så jeg giver den lige en runding her. Og en her. Sådan. Det kunne være den ene måde, man gør det på. Man kan også gøre det ligesom før. Så tager man denne her. I stedet for at vende den om, som vi gjorde før, så lader vi være denne her vej. Hvis de står i lyset, ja, altså, der er jo noget af kartonet, som er bedre til at bevare farven i sollys. Så noget vil tabe farven, og noget andet vil blive meget længe. Men man kan jo i princippet også lave dem i mosgummi, eller hvad det hedder, foam. Se, nu lavede jeg bare den ved hjælp af det her. Så de der peger ned. De næste her skal jeg have peget op, så derfor vender jeg den her om. Og gør det fra bagsiden. Runder dem bare lige og giver lige et par af dem sådan lidt skævt træk i stedet for, så de ikke bliver sådan helt ens. Det, der så er gjort på det her, det er, at man så har brugt nogle små kabelbinder, putter en lille skumtape heroppe på. Det har jeg ikke, så det kommer jeg ikke til. Men man har simpelthen så limet to blomster sammen, sådan her. Måske med en skumtape imellem os, imellem bladet og blomsten, hvis man vil det. Og så finder man lige en eller anden, det har jeg herover. Så tager man en eller anden halvperle ting. Jeg har nogen med her. Og som regel så falder de af, synes jeg, så jeg giver dem lige en lille klat lim. Og så sætter vi en på hver. Uden at sidde fast i mig selv her. Sådan. Og det er den der, den sætter vi der. Og så fik jeg lige trykket lidt lim ud over det hele. Det går nok. Tilbage med dig. Sådan. Man kunne jo også herinde i midten have lagt lidt farve med sin sværte, så man ligesom fik lavet sådan en lidt mørkere kant inde i midten. Det kan man gøre lidt ligesom man vil, men dem jeg fik, de var egentlig lavet sådan her. Skal vi lige have den her til at lime. 21, 22, 23, 24, 25 mange. Og lige se, den ser nogenlunde i midten. Så skal den lige have lov til at sætte sig fast. Og det her, det er jo nogle lidt mindre kabelbinder. Så det var sådan en sød lille buket af blomster, jeg fik. Og sætter lige denne her, som jeg har stående hjemme på mit krægerbord. Skal vi lige den til at hæfte? Sådan. Så her kan man samle flere små blomster i det her. Kan jeg se, det er ligesom det hakker lidt. Det kan være det, fordi jeg har for mange farver i spil. Jeg vil lige prøve at køre dem lidt op, så I kan se dem lidt tættere på. Og nu lavede jeg den her over, den blå lidt tjusket i min i mit blomsterværktøj. Men her der er der simpelthen lavet et par blomster. Og i princippet kan I jo lave alle de typer blomster, I kan finde ud af. Og sætte dem på de her pinde og lime nogle blade på. Det synes jeg var en super sød alternativ måde til at lave nogle blomster. Hvis man så havde en lille vase og fyldte den med en hel masse små. Vi kunne jo også bare lave sådan en buket her. Den tiltede af, den var ikke tør nok. Du skal lige have den på. Så kunne man lave sådan en fin buket her, den bliver ved med at hoppe af. Selvfølgelig, hvis man bruger sådan et stykke skumtape, så behøver man ikke vente på, at det ligesom limer fast. Men her kunne man jo lave en sød lille buket af forskellige typer blomster. Og så kan man jo binde den sammen med noget bånd hernede i bunden, så man har sådan en sød lille buket, man kunne give til nogen. Med en sløjfe om.
Du skal da have dig en stor kugle i mit sortiment. Jamen, det har jeg også. Det har jeg derhjemme. Der har jeg dem i flere forskellige størrelser. Det her, det var bare, hvad der var med i... Åh, i sommerhus. Nej. På en troldegren, det kan de. Man kan jo... man behøver ikke sætte dem her på. Man kan jo lave sådan to og sætte dem sammen her med et stykke snor imellem. Og så kan de hænge på en troldegren. Man behøver ikke at sætte dem på en pind. De kan sagtens hænge. Nu gør jeg lige sådan her. Det virkede bedre før. Nu knækkede de af nemlig. Så her på faldrebet, nu har jeg jo ikke lovet, at jeg gik live. Men jeg tænker godt, at jeg må udløje et enkelt gavekort. Så i dag, der udløjer jeg et gavekort på 200 kroner. Og det I skal, det er, at I skal her lige om lidt. Du lut. Boing. Så får I et par minutter til at lave et opslag, hvor I bruger noget emojis, som symboliserer påske. Jeg tænker, det burde være muligt at finde noget, der symboliserer påske. Så prøv lige at se, om I kan finde det. Og hvis man er usikker på det der med at finde de der emojis, så klik nede på kommentarlinjen, klik på emojis, så kommer der et søgefelt. I søgefeltet, der kunne man for eksempel skrive kylling, eller æg, måske. Jeg har søgt efter påskelilje, det findes ikke. Jeg har, fordi jeg har bare skrevet blomst, så kommer den alle blomster. Men prøv at se, om I ikke kan finde en kylling. Jo, jo, ja, kyllinger. Og en gul blomst, og nogle tulipaner. Perfekt, og så fik I lige mig med fra toppen her. Skynder mig lige at kravle ud igen. Så lav lige et enkelt opslag hver især. I får lige et par minutter til det. Så skal jeg nok finde en vinder af et gavekort på 200 kroner. Og give Karsten besked, og imens så kan jeg jo lige putte lidt flere blade på, nu jeg har gjort klar. Så blev der spurgt til, hvad er det for nogle kabelstrips, jeg bruger. Mine, de er de lange her, de er 20 cm lange. Og så kan man selv vælge, hvor store de skal være i hovederne. Jeg har valgt et mellemstort hoved på nogle af dem, og et lille hoved på nogle andre. Så det er ligesom, hvad man ønsker. Men de her, som jeg har valgt at bruge til påskelinjerne, de er 20 cm lange. De andre her, de er... 14 cm lange, og dem jeg fik til Osted Skrabtræf, tror jeg er cirka 10 cm lange. Så længden af dem afgør man jo selv, og størrelsen af dem afgør man faktisk også selv. Jo mere kraftig selve striben er, jo mere stive bliver de. De tynde, som jeg har her, dem har jeg mulighed for lidt nemmere at bukke. Men de er måske mere naturtro i en blomst, der står. Halløjsa. Nu prøver jeg lige igen her uden strøm. Så ser vi lige, hvordan det går. Jeg skal lige se, om jeg kan få et billede på her. Om den starter en toer op. Det gør den. Sådan. Halløjsa, halløjsa. Beklager. Jeg skal lige ned her. Så skal vi lige se, om vi får nogen til at hoppe på. Hej igen. Beklager. Det er jeg ked af. Min telefon, den blev simpelthen for varm. Det har jeg ikke prøvet før, men jeg tror at måske, det er kompi af, at vi har brændenoven tændt her i sommerhuset. Og jeg havde strøm i den, som jeg altid har, når jeg går live. Så min telefon, den blev overophed. Så hvis den slukker igen, så ved I hvorfor. Nu har den ikke strøm på, så jeg håber, det går et lille øjeblik. Jeg tænker ikke, jeg synes faktisk, at vi var nået dertil, at vi mere eller mindre var færdige. Så imens at folk lige kan nå at finde ind igen, fordi jeg skylder jer jo at trække en vinder. Og jeg ved ikke, om man kunne se i kommentarerne, at jeg skrev.
Så vi skal lige have trukket vinderen, som jeg har noteret ned. For jeg har faktisk offentliggjort det i den anden, men jeg ved ikke, om det kom for sent i selve filmen. Så jeg sidder bare lige og runder nogle blade her, så I lige kan komme ind. Halløj igen, Mette. Og hvem det ellers er, vi giver lige folk en chance, så vi lige kan slutte det på en pæn måde. Så skal jeg nok gentage lidt, hvad det var, der skete. Ja, I blev smidt af, det gjorde jeg også. Og det var simpelthen, min iPhone, den blev overvarm. Måske en kombi af, at jeg sidder her i sommerhus med tændt brændeovn. Og så var der strøm på min telefon, og det har den åbenbart ikke kunne holde til i dag. Det plejer den egentlig godt at kunne. Så nu har jeg ikke strøm i den. Jeg tænker kun, at det her kommer til at vare et par minutter. Så hopper jeg af igen, så den kan få lidt ro. Det har åbenbart været hårdt at optage i Zoom, tænker jeg. Men det, jeg egentlig ville slutte af med, det var, at jeg ville sige, at det har været enormt hyggeligt, at I har været med. Og så skulle jeg jo trække den der vinder. Og den nåede jeg faktisk at finde, inden jeg opdagede, at vi var blevet smidt af. Og jeg kan se på den film, der er slut, at den er sluttet lidt før, end jeg troede. Sådan er det altid. Der går lidt, inden man opdager det. Og jeg kunne se, at der var nogen, der nåede at skrive. Jeg nåede vist også at skrive, så I kunne se, at jeg skrev, at min telefon var blevet overophedet. Så vi bruger lige et par minutter på at sludre. Nu kan jeg se, at nu er vi oppe på et ret stort seerantal igen. Og jeg kan se, at Mette har allerede skrevet. Fordi vinderen, som jeg trak, var nemlig Mette Nehl. Og jeg prøvede at skrive videre, men jeg er ikke sikker på, om man kunne læse det. Men vinderen af de 200 kroner, det er Mette Nehl. Og Mette, jeg kan også se, at der er noget af mine holder her i billedet. Prøv lige at rykke lidt. Du skal sende en mail, og nu skriver jeg det lige her. Jeg har også skrevet det i den tidligere, men du skal sende en mail til info@lunahobby.dk. Her skal du sende en mail, og så skal du lige skrive til Karsten, om du gerne vil handle på nettet. Eller i hans fysiske butik. info@lunahobby.dk. Velbekomme med det. Det er jo helt tilfældigt, hvem jeg rammer. Og så håber jeg på, at jeg får ramt lidt forskelligt, at det ikke bliver de samme, der er de heldige vinder hos mig. Men fordi I nu alle sammen har bevæget jer herind, så kan jeg jo lige igen sige, at den blomst, jeg har brugt, er Bartoblomsten 135077. Bladene, som jeg sidder her og putter på, fordi jeg kunne lige så godt lave noget, det er de blade, som kommer fra Bartosættet, der hedder 135066. Og ideen kommer af to damer, som jeg sad på bord med til Osted Skrabtræf. Og beklager, at jeg har glemt navnene, men jeg mener, at søsteren, der havde fået ideen, hun hed Janne. Fordi det har nemlig kollega, der hedder, så derfor mener jeg, at det var det, søsteren hed. Og så har de simpelthen lavet en lille buket til mig med en 3-4 blomster, som minder lidt om dem, som står her og tørrer. Som minder lidt om de her. Som blev lavet på lidt små kabelbinder. De valgte bare at lime dem fast med 3D-puder. Jeg har jo valgt at sætte mit fast med lim, fordi jeg har ikke så meget af alt det der 3D-tape. Jeg kan godt lide at bruge lim, som man gjorde i gamle dage. Dejlig, våd, stabil lim her. Og de kabelbinder, jeg har brugt, de er cirka 20 cm lange, og hoderne, eller bredden på selve kabelbinderen, er lidt forskellige. Der er to udgaver, jeg har brugt her, en tyk og en tynd. Så der kan man jo ligesom gå efter den tykkelse, man godt kan lide. Det skal være op til jer, hvad I vælger. Jeg har købt mine på nettet.
Men der er noget at blive givet besked om, at de kunne købes, hvad hedder det, hos Biltema i helt grønne. Så hvis man har en Biltema, så kunne man få dem i en pakke med kun grønne i. Ellers nogle af de andre, hvad hedder det, byggemarkeder har dem i nogle sæt, hvor de er blandet i farverne. Så det tænker jeg, det var alt for mig. Og så siger jeg bare tak, fordi I kiggede med. Filmen skal nok ryge på YouTube, men da det nu er blevet to film, så skal jeg lige have dem kombineret, og det skal jeg gøre på min computer, så det kommer først til at ske, når jeg kommer hjem. Det tænker jeg ikke, at jeg når, imens jeg er her. Så det må I lige bære over med, men de ligger jo også herinde i gruppen, hvor man kan se dem. Og nu har jeg ikke nået at fortælle, hvor længe den må ligge der, så måske ligger den uendeligt. Ellers så plejer de at ligge her i 30 dage, og så kan man altid finde dem over på YouTube. Under den playliste, der hedder Susanne Arntoft eller Sus. Så tak, fordi I kiggede med, og mange tak, Annette. Ja, jeg har jo stadigvæk ferie. Hvad du skal skrive til Karsten, Mette, du skal bare skrive en mail, og så i emnefeltet skal du skrive, at du vinder af en live. Du må gerne skrive det dato i dag. Og så skal du fortælle ham, om du vil handle med et gavekort på nettet, eller om du kommer ned og handler fysisk i butikken. Og det er simpelthen noget om, hvordan han skal lave dit gavekort. Hvis du kommer i butikken, så kan han lave det i en bog, han skriver ned, og handler du på nettet, så skal du have en kode, du skal bruge. Så det er simpelthen det, der er det afgørende. Jeg sender en besked til ham i morgen formiddag, hvor jeg fortæller, at jeg har trukket dig som vinder, og jeg gør det lige, så jeg ikke glemmer det, at du havde vundet 200 kroner, og i dag er den 21. i 3. 24. Den her, den sender jeg til ham i morgen, så han skal nok få besked fra min side også, og det er simpelthen hans kontrol. Det er, at jeg har fortalt, at du har vundet. Så tak, fordi at I kiggede med, og vi ses på lørdag i Susannes gruppen, hvis man gerne vil se, at jeg arbejder videre med den gamle bog, der bliver til et album. Og de blomster skal Lisbeth lave. Det kan jeg godt forstå, Lisbeth. Jeg fortsætter også bare lige her nu, der alligevel er nogen, der hænger på. Jeg skal alligevel være her, men der kommer ikke noget nyt. Og vi har haft, det der skal være for i dag, så jeg venter lige et halvt minuts penge, og så slukker jeg filmen, så min telefon også kan få ro, så den ikke en gang til brokker sig over, at det hele bliver for varmt. Det er hårdt at lave blomster. Mange tak, Lisbeth. Jeg har ferie helt til efter påske, så det skal nydes i fulde drag. Vi tager bare hjem fra sommerhus her på lørdag, for Søren skal på arbejde. Så. Det var den sidste, der var gjort klar. De andre her skal lige repareres færdige osv. Så tak for nu. Tak fordi I kiggede med. Og vi ses.